hører også som er samlet her i det hus, vi har bygget til dit navn til ære. Igennem mange år er vi kommet her for at høre, hvad du vil sige til os. Treenige hellige Gud, du hvis ånd har skabt lys i det øde rum, satte solen i vej mellem mælkevejens stjernehimmel. Vi ser os i dag omringet af ondskabens åndemagt, af krigenes fyrster, af jordens ødelæggere, som gør kærligheden kop. Du Gud, som holder fremtiden i din hånd, som ene kender dagen, hvor livet og døden spæler og fylder til regnen. Mind os endnu en gang om dine løfter. Du, Jesus, bekræftede som Guds tolk. Jeres hjerte forfærdes ikke. Tro på Gud og tro på mig. For jeg går bort for at gøre en plads rede for jer. Og når jeg er gået bort og har gjort en plads rede for jer, kommer jeg igen, for der hvor jeg er, skal også I være. Med de ord klynger vi os med fortrøstning til dig og ser fremad til den dag, hvor du, Jesus, skal komme med kraft og herlighed. Og så vil du skabe en ny himmel og en ny jord, hvor retfærdighed og kærlighed skal bo. Vi takker dig for det håb, du har tændt i os, at dit liv også kan blive vores liv. Gud, du har betroet os livet med hinanden, at vi skulle elske det og være det. Der takker vi dig for det land og den by, som vi har fået lov at være borgere. For din beskærende hånd over vores folk og fædrene og alt øvrighed. Velsign og bevare vores konge, Frederik og hans hustru Mary, deres børn, dronning Margrethe den anden og hele kongens hus. Trøst og styrk du, vor Gud alle, som er syge og sorgfulde. Vær med din nåde hjælp hos alle dem, som lider under anfægtelser. Stå og spil i fristelsens time. Gør det åbenbart for os, at i Kristus er Guds frelse kommet til verden. Så verden kan blive forvandlet den dag, hvor vi ser dig i himlens skyer. Og med glæde kan vælge at gå ind i Jesu rige, som hans smertes løn. Herre, du er opstandelsen og livet. Dem, som tror på dig, skal leve om en dør. Det takker vi for.